Hej YouTube, det er Stine her. I dag spiller jeg med begge mine fætter. Det er Rasmus her, og så der er Jacob. Altså, de kender nok Asbel 2705. Han laver også YouTube. Nu i dag vil jeg vise jer, hvad det er, vi har bygget. Ja, det er så min hest, Annabelle. Og så har min Jakob. Min hest hedder Jakob, og så, ja. Min hed, den hedder Donny. Okay. Og her er så et bål. Mig og Jakob, vi skændes lidt om, hvordan det skal se ud. Så er det sådan her. Og så en pool, og så nu er vi til huset. Og så har vi køkken. Den er så med. Ja, ikke alle, men den her. Nej. Min hest. Så blev og så har jeg også mit værelse. Jeg ved ikke, om I synes, det er pænt, men det synes jeg. Og så har vi også så har vi en altan, og så ja. Og vi har også ned. Det er hele. Og så har vi jeg synes nok, det er lidt underligt, der er et græskar derovre, men det er nemlig det, jeg har set. Og så Rasmus' værelse. Og jeg har ikke fået bygget mit værelse. Ej, men det får I lov til at se næste episode. Ja, det gør jeg nok. Det var næsten så. Det skal jeg nok lave morgen. Nej, det kan lukke efter. Okay, og så er den her flyttet ud oppefra. Skriv kommentarer. Ja, I skal huske at skrive kommentarer, hvis I har lyst, og like. Jeg husker hendes fætter lige. Ja. Men jeg kan ikke komme ud. Men bål. Og bare lige så I ved det. Men bål, det er ikke særlig pænt, synes jeg. Men prøv at se her. Smart, du kan have. Ja, så den kan ikke svømme. Du kan tage det her greb, eller jeg synes, det er noget. Så man kan heller ikke smadre med svær. Ikke engang hvis man kan slet ikke kun slå. Man behøver slet ikke det ræb der. Nej, men det er ikke. Ja, og vi kan hoppe over hegnet. Vi har din abe, vi har jo ikke noget. Rasmus. Altså, jeg ved godt, at min video er lidt kort, men sådan laver jeg. Jeg er ikke i gang med ej, ikke lige nu i hvert fald. Ja, jeg har også lavet en anden video, som I nok har set. Men der kom der lige en fail, som jeg ikke kunne sige noget. Det er en ordentlig jeg. Ja, det var noget. Okay, så. Hej.